Du lytter til del 2 af min samtale med Nina Werner, hvor vi taler om, hvordan vi omformer selvkritiske tanker til self-compassion og selvomsorg og selvmedfølelse. Hvis du ikke allerede har hørt del 1, så skynd dig at trykke pause og gå tilbage og hør del 1 først. Så giver det meget mere mening, det vi taler om. Husk også at gå ind på Instagram, så kan du nemlig se de modeller og billeder, som Nina taler om i de her to afsnit. Min Instagram-profil hedder Indsigt med Cleo. Så hvis du søger efter snabla Indsigt med Cleo, så dukker den meget nemt op helt af sig selv. Husk gerne at give en anmeldelse og stjerne til podcasten. Det får mig til at blive ved, fordi at den simpelthen får mere synlighed og kommer ud og hjælper flere mennesker. Så det giver mig enormt meget glæde og energi, hvis der er en lille anmeldelse med nogle kærlige ord om, hvad har du fået ud af at høre podcasten, eller bare lidt ros eller noget feedback. Det er også velkommen. Ha' en rigtig dejlig dag og god fornøjelse med det her skud selvkærlighed fra Nina Werner. Og også god fornøjelse til dagens øvelse. Jeg håber, du vil være med til at lave den, ligesom at jeg blev guidet. Og by the way, Nina tog et billede af mig under øvelsen, og den kan du også se inde på Instagram. God fornøjelse. Nina, når man går og har lyst til at være mere selvmedfølende, hvad kan man så starte med at gøre? Ja. Yeah. Eller tænke? Ja. Yeah. Altså, man kan jo, sikkert der er flere forskellige trin i det her, men et godt sted at starte, det kan være, at man begynder faktisk at erkende, at det her, altså det her nummer, som vores nye hjerne lidt laver med os selv, at fortælle, at alt er muligt, hvis vi bare tager os sammen, eller hvis vi bare gør os umage, at det virkelig er et nummer, vores nye hjerne laver. Der er sådan meget, jeg synes, der er sådan en meget god model, som vi tit bruger i vores undervisning, og jeg også bruger i terapien. Altså, hvor jeg tegner to cirkler på tavlen, hvor den ene, der står der den reelle verden, og den anden står der den ideelle verden. Og over i den reelle verden, det er faktisk der, hvor vi befinder os. Og det er der, hvor at vi alle sammen er med alt, hvad der er godt og dejligt og sjovt og bevægende og alt, hvad der er svært og bøvlet, og der, hvor vi kommer til kort. Og PMS og hovedpine og myldretider. Lige præcis. Og de større, ikke? Altså sygdomme og alderdom og tab, både af os selv og andre. Ja. Og det er den reelle verden. Altså, der er det hele. Og så er der den ideelle verden, som vi kan fremmane i vores bevidsthed, hvor at vi tit egentlig projicerer lidt andre over i, især der er de sociale medier, det er jo store leverandører der til billeder af, hvad alle andre nok kan, og hvordan alle andre nok har det, og så ser man et billede af to kendte mennesker, der er nyforelskede, og så tænker man, wow, de har det sikkert kun pragtfuldt. Og influencers med Gucci-tasker og diamantfiltre og hvad ved jeg. Lige nøjagtigt, hvor det hele bare kører. Og man siger simpelthen, og den er lidt kæk, men den holder faktisk af min erfaring. Man siger lidt, at afstanden mellem den reelle verden og den ideelle verden, den simpelthen bestemmer, til hvilken grad du oplever frustration og oplever lavt selvværd og oplever stress. Fordi det gør faktisk rigtig meget ved en, at man hele tiden disser sig selv. Altså at man sådan, okay, jeg står i det her, måske er det en af mine børn, der har et problem, jeg synes det er rigtig svært at finde ud af, hvad skal jeg stille op med det, og der er måske andre ting, der også sejler, det kan være, det er svært på arbejdet, fordi sådan er den reelle verden jo. Og så kommer man til at måle sig op imod nogen, hvor man tænker, jamen de kender sikkert ikke til det i samme grad, eller de kommer ikke lige så meget til kort i forhold til, hvad de skal stille op med deres barns situation. Og så bliver man faktisk ked af det. Altså fuldstændig ligesom, hvis nogen har fortalt en det. Altså alene at lave det billede inde i ens sind, gør en ked af det, og giver dig mindre værd. Og dermed har man faktisk også sværere ved egentlig at skulle håndtere tingene godt. Så man kan starte med at begynde at erkende den virkelighed, vi lever i. At uheld og alt muligt, det sker faktisk for os alle sammen. Ja. Og
og begynder at jagtage, hvordan er livet egentlig reelt? Og også dermed også få forventningerne til sig selv ned i nogle realistiske proportioner. At der er så meget, vi ikke selv er herre over. Altså i virkeligheden kan man sige, at vores nye hjerne kommer på en måde til at lide lidt af lidt storhedsvanvid. Den vil gerne gøre os ansvarlige for alt muligt. Men ja, og det er så også den, der giver angst og depression, fordi så begynder vi at sammenligne os med alt muligt umuligt. Lige præcis, ja. Og der er så meget, vi ikke er ansvarlige for. Altså, vi er ikke selv bedt om vores egne gener, og hvor vi er vokset op henne, og vores eget temperament, og vi er heller ikke ansvarlige for, at vi er mennesker, som er vildt fejlbarlige, og jævnligt er i et underligt humør, eller kommer til at foretage os ting, der ikke er særlig smarte, og vi overser ting, og vi glemmer ting, og alt det her, det kan vi ikke gøre noget ved, det er bare sådan. Men så længe vi gør os selv ansvarlige for det, så bliver vi kede af det. Så det der med at erkende, wow, det er definitionen af at være et menneske, det er det, jeg oplever lige nu. Det er bare en del af menneskelivet. Så bliver det utrolig meget nemmere at trække vejret. Lidelse og glemsomhed og små fejl. Ja. Og jeg tænker også, at det hænger rigtig godt sammen i forhold til det at tage ansvar. Ja. Fordi der er jo en misforståelse i forhold til, at hvad nu hvis jeg bliver doven og egoistisk. Men hvis vi er den reelle verden, og vi giver os selv selvomsorg, og vi derved udvikler mere empati, men så kan vi også sige, okay, der begik jeg en fejl. Jeg må hellere gøre noget anderledes. Jeg må hellere gå ind og ændre det nu. Ja. Sige undskyld til den person. Ja, lige præcis. Ja. Ja. Ja, så der er også handlemuligheder, når man egentlig, altså, erkender. Forholder sig til det, der er. Ja, lige præcis. Fordi jeg tror, at mange kender i hvert fald til det her med, hvis vi kun lever i den ideelle verden, og vi hele tiden slår os selv oven i hovedet med burde kunne skulle tanker. Ja. Altså alt det, vi burde, alt det, vi skulle gøre, og selvbebrejdelser over alt det, vi ikke fik gjort, og bekymringer over alt det, som vi kommer til at gøre lige om lidt. Så fylder tankerne så meget, at vi bliver handlingslammet, og vi reelt set ikke når at få taget ansvar. Ja, lige præcis. Det er en rigtig god pointe. Ja. Og så tænker jeg i tillæg til det der, at det der med at se netop sig selv og sine handlemuligheder, men også se det som det er, at vi ser os tit selv skævt. Altså vi laver den der med, at vi måler vores egne minuser op imod andres plusser. Ja. Og det kan bare være en fantastisk ting at begynde at lægge mærke til hele en selv. Altså sådan se alt det, der er genialt ved en selv, og også erkende alt det, der er virkelig bare holdt op. Der er man bare altid dårlig på det her, eller det sker bare altid. Og så alt det, der ligger i midten. Altså sådan egentlig bare tillade sig selv at være hele balladen, og kigge på alt, hvad der både er velfungerende, og alt, hvad der virkelig ikke er ens stærke sider, og alt, hvad der bare er ganske ok og gennemsnitligt, og i virkeligheden er det gennemsnitligt, der er det rigtig gode. Det er egentlig der, vi bare skal være det meste af tiden. Altså, fordi det er der, vi er. Det er det, vores krop er bygget til at være i. Ja, fuldstændig. Ja. Ja. Så der er også noget taknemmelighed, hører jeg, som vi kan få dyrket frem ved at være i den reelle verden. Fordi hvis vi kun orienterer os mod den ideale verden, så kommer vi til at sammenligne os med umuligheder, som ikke er troværdige. Hvor jeg hører også i det, når vi fokuserer på at være den reelle verden, så får vi også åbnet vores sensor, og vi får dyrket noget mere taknemmelighed over de her små ting, som vi pludselig begynder at lægge mærke til. Ja, lige præcis. I stedet for at lede efter fejl. Ja, og der er jo en rigtig spændende øvelse, som jeg sådan lidt synes faktisk, eller oplever tit egentlig, er lidt kongevejen ind til self-compassion, det er egentlig, hvad vil jeg få øje på, hvis det her var en god ven eller en veninde, der stod i den situation? Ja. Altså den klassiske er, at man har holdt et foredrag for eksempel, og så var der måske, lad os sige 5%, hvor man, der var man måske ikke super skarp, eller man glemte et eller andet, eller man, hvis man bruger PowerPoint, så var der et, der gik lidt i ged. Eller, så er det de 5%, som ens hjerne bare har en tilbøjelighed til at huske. Altså, der er det her negativitetsbias inden i os, som bare gør, at vi fokuserer på det, der potentielt kan true os. Det er en sund og god naturlig mekanisme.
Men vi kan lave Det er selvkritikeren, der ikke vil have os til at spise bæret igen. Jamen lige præcis, ikke? Altså det der med, der var et eller andet her, som kunne gå hen og blive et problem, så lad mig lige give det ekstra meget opmærksomhed. Og hvis man så laver testen og siger, men hvis det nu var min gode kollega, der havde lavet det her oplæg, hvad ville jeg så hæfte mig ved? Og så ville der jo komme de første 20 gode ting, som man siger, det der var spændende, det der var godt, og det var en god diskussion, og det var et spændende svar, hun kom med på det spørgsmål, eller der var en rar stemning, eller man ville ikke mærke til alle de her ting helt naturligt. Og ved at begynde at gøre det, altså på sig selv, altså, og man må også gerne lægge mærke til de 5%, men det er kun 5%, så de 95% skal have meget mere plads. Og det er faktisk virkelig en meget konkret måde at begynde at få mere selvmedfølelse med sig selv, og se sig selv mere realistisk. Sådan lige, kan du godt følge mig, så lige projicere sig selv over i en anden, og så får man bare tit adgang til noget andet, som er lidt udenom ens egne fordomme mod en selv, kunne man måske kalde det. Ja, jeg bruger det så tit i terapien, når det gælder det, især når det gælder angst og folk med lav selvværd, som jeg arbejder rigtig meget med. Ja. Både det her med at også skifte perspektiv i forhold til følelser, man er flov over at have, ikke? Yeah. Hvis man synes, man er latterlig, fordi man sidder og græder over ingenting. Jamen, hvad nu hvis det var et lille barn, der sad og var ked af det? Yeah. Vil du så skælde barnet ud for at være ked af det? Yeah. Nej, hvordan vil du møde det lille barn? Og så få klienten til at møde sig selv på samme måde. Eller hvis man har angst, man har måske angst for at gå i supermarkedet, fordi folk kigger underligt på en, eller hvad nu hvis man glemmer dankortet? Ja. Altså sige, jamen, hvad koncentrerer du dig om, når du er ude at handle? Ja. Jeg koncentrerer mig om det, jeg skal købe ind, og min huskeseddel, og hvor tingene er henne. Ja. Okay, hvad tror du andre koncentrerer sig om? Ja. Nå, men det er jo det samme. Ja. Også omvendt, jamen, hvad hvis du så en anden i køen, der havde glemt dankortet, når de skulle til at betale? Vil du så stå og svine vedkommende til dine tanker? Vil du begynde at komme med konklusioner og fordomme omkring den person? Vil du grine og pege af den person? Ja. Fordi det er jo reelt det, man er bange for, når man har angst, ikke? Jo. Men når man skifter perspektiv, så kan man godt se sådan, nej, så ville man bare smile og lade som ingenting, og jeg prøver at lade som ingenting for at støtte personen i den her ellers lidt pinlige situation. Ja, lige præcis. Og det er nemlig så tankevækkende, det der, ikke? Der er jo meget spontan medfølelse, når det er andre, der dummer sig. Eller dummer sig, altså der bare, altså livet sker, ikke? Vi glemmer dankortet. Af mennesker. Ja, lige præcis. Ja. Ja, det er rigtigt. Jeg har faktisk et eksempel fra i morges. Ja. Fordi jeg troede, at jeg havde glemt min nøgle ind til kontoret. Jeg sidder jo i mit terapilokale, og du sidder derhjemme. Vi laver fjerninterview lige nu på grund af corona. Og jeg kunne ikke komme ind. Jeg kiggede i min taske, jeg kunne ikke finde min nøgle. Åh nej. Ja, det ville man normalt tænke. Det ville man normalt tænke. Men jeg tænkte, okay, nu har jeg lavet en Cleo igen. Fordi at det der med at glemme nøgle til mit terapilokale, det har jeg nok gjort en 6-7 gange de sidste 2 år. Min veninde, Malene Holmann, som også er i klinikken, som også har været med i podcasten et par gange, hun kommer ind ad døren, og så siger jeg sådan, hjælp, jeg kan ikke finde min nøgle. Og så kigger hun på mig og siger, du har nok lavet det, der hedder en Cleo, hva? Og så griner jeg, og jeg ejer den. Jeg ejer den og siger, ja, jeg har så meget lavet en Cleo. Yeah. Jeg finder så nøglen i en sidelomme, jeg havde taget den med. Men det er et meget godt eksempel på, hvad der sker, når man har arbejdet rigtig meget med self-compassion. På den positive side, ikke, at jeg kunne have været gået i panik. Jeg kunne have skældt mig selv vildt meget ud. Yeah. Jeg kunne have ladet adrenalinen køre af med mig. Jeg kunne have blevet virkelig, virkelig såret og ked af det og vred over den kommentar. Yeah. Men jeg tager let på det. Yeah. Fordi det er bare sådan, det er. Jeg er sådan en, der glemmer nøgler. Yeah. Og det er okay. Yeah. Så prøver jeg bare at løse det ved altid at lægge den tilbage i tasken og kompensere på den måde. Yeah. Men jeg behøver ikke også at slå mig selv oven i hovedet, fordi det kommer nøglerne ikke fremad. Nej, jamen lige præcis.
Og det vil man nemlig heller ikke gøre med en veninde, vel? Så det er jo rigtig fint eksempel. Man vil jo ikke stå og sige, ej, Ja. din kæmpe idiot, hvornår lærer du det dog? Ja. Altså. Hvor er du dum, mand. Du har en podcast, du skal optage lige om lidt. Hvad tænker du Hvad på? tænker du på? Hvorfor har du ikke tjekket dine ting? Det vil vi aldrig gøre. Nej. Men, og det er også derfor, altså, at jeg synes, altså både fagligt og personligt, så er det her self-compassion, det er den største game changer for mig. Altså det der, at altså jeg kan virkelig genkende en kritisk stemme fra før i tiden. Altså jeg har virkelig haft ret meget selvkritik. Og jeg har det faktisk ikke længere. Altså jeg giver aldrig mig selv et møgfald længere. Altså det og jeg er stadig lige så rodet og lige så altså glemsom og lige så impulsiv. Og jeg får bragt mig i nogle situationer, hvor man tænker, hold da op, der står du igen. Men... Men du har smidt den der ekstra rygsæk, som vi reelt set ikke har brug for alligevel. Ja, lige præcis. Altså, jeg får aldrig et møgfald. Altså, og den kan man virkelig godt slippe, og det er altså bare ret befriende. Og man bliver sjovt nok ikke dårligere af det. Altså... Nej. Og jeg tænker, hvis man lige pludselig står i en situation, hvor man hører sig selv kritisere sig selv rigtig, rigtig meget, så er der også der, hvor man gerne må stoppe op og tænke, okay, hvad er det, der er sket lige nu? Fordi at hvis jeg pludselig gjorde det for mig selv, det kan godt ske en gang imellem, ikke? Så er det jo typisk, fordi jeg ikke har sovet om natten, eller jeg er gået totalt sukkerkold, eller jeg er hormonel, har PMS, whatever. Ja. Altså så er der noget, typisk noget fysisk på færre. Ja. Og kan du så mærke, at når du får fat i det, altså kan det slippe noget? Yes, den der, lige præcis. You can name it, you can tame it, eller sådan, der er sådan lidt en... Bare det at sætte ord på noget, kan være enormt befriende. At se, nå, det er det, det handler om. Jeg plejer at sammenligne det lidt med, at man har lagt et puslespil, og så kan man ikke finde den sidste brik. Og så det at komme i tanke om, nå ja, det er jo fordi, jeg ikke har spist noget i over 8 timer. Så er det ligesom, man får puslespilsbrikken i hånden. Ja. Det giver ro at finde den her brik. Ja. Plus at det giver redskaber til at lægge den på sin plads. Ja, det er et rigtig godt billede. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, at vi går videre til dagens øvelse. Ja, lad os gøre det. For jeg vil jo altid gerne have, at mine gæster har noget konkret med. Nu har vi jo haft masser af konkrete øvelser allerede. Og vi kommer også til at lægge billedet op både af livssynsmodellen med den ideelle verden og den reelle verden. Og også modellen med de 3 følelsessystemer. Yeah. Og det er jo begge 2 ting, man kan tage direkte ind og bruge i sin hverdag. Ja. Yeah. Men dagens øvelse, hvad har du med der? Jeg har en øvelse, som er fantastisk effektfuld og samtidig en øvelse, der tit giver anledning til sådan altså overraskelse hos folk. Den hedder beroligende berøring. Ja. Og altså når vi sidder og laver den på kurser, så er det jo sådan lidt, må man så røre ved sin sidemakker, og det er ikke det, det handler om. Det er faktisk, vi kan simpelthen se, at når man, altså vi ved jo, når vi får et kram af en person, vi er glade for, så falder vi til ro, og der udløses oxytocin og andre rare signalstoffer og hormoner. Og man kan simpelthen se, at det samme sker, når vi lægger hånden på hjertet, eller giver os selv et kram, eller nusser os selv på kinden. Så jeg tænker, det kunne jeg rigtig godt tænke mig, at vi prøvede, og må jeg simpelthen guide dig, Cleo? Ej, det må jeg vildt gerne. Det er ærgerligt, der ikke er billede på. Ja. Men ellers så kan du tage et billede af mig, mens vi gør det. Kan jeg det? Kan jeg finde ud af det? Ja, det ville da være super sjovt at tage med til lytterne på Instagram. Det gør jeg lige her. Sådan, det bliver så fint. Lige præcis. Jeg sætter dig gerne godt til rette. Mm. Og gerne så lige start med at sådan centrere dig selv gennem bare et par dybe indåndinger, sådan helt lige, sådan bare lige mærk kontakten til åndedrættet. Og så prøv nu at starte med at tage din venstre hånd op til venstre kind. Og så lidt nysgerrigt, lige give dig selv lov til at mærke fornemmelsen af hånden mod kinden. Også fornemmelsen af kinden mod hånden. Og så kan det være, at du oplever, at der kommer tanker undervejs om, og det
føles dejligt, eller det føles overraskende, eller det er en mærkelig øvelse det her, eller noget helt syvende. Det er bare tanker. Prøv bare lige at registrere tankerne, og bare lade dem passere, og så vend tilbage til den sansemæssige oplevelse. Så sådan mærk fornemmelsen af håndens kontakt med kinden. Det kan være, at hånden er varm eller lidt kølig måske, og kinden er varm. Bare læg mærke til det. Bare tillad dig selv at mærke det, du mærker. Så prøv at tage den anden hånd op til den anden kind. Sådan lidt fornemmelsen af at måske at holde et lille barns hoved. Og simpelthen bare nysgerrigt mærk det, du mærker. Det kan være, at det bringer associationer til noget. Det kan også være, at det bare mærkes sådan rent fysisk. Det kan også være, at der er en varme. Måske lidt en følelse af noget omsorg. Det vigtige er egentlig bare at tillade dig selv at mærke præcis det, du mærker. Og så lad nu venstre hånd bare falde på plads nede i skødet, og så tag din højre hånd over på din venstre arm. Overarm. Så prøv en gang at sådan stryg dig selv lidt blidt op og ned af armen. Og så med fuld opmærksomhed, virkelig bare mærk, hvordan er det, hvordan føles det rart, at jeg stryger mig selv på min arm. Det kan være, at det skal være blidt. Det kan også være, at det skal være lidt fast. Og igen, hele tiden, hvis der kommer tanker om øvelsen, hvad der er rigtig naturligt, det er bare det levende sind, så læg mærke til tankerne, og så vend tilbage til den sansemæssige oplevelse. Det kan også være, at du kan prøve at lade hånden hvile et sted på overarmen, og måske nus den lidt med tommelfingeren. Sådan både mærk hånden mod armen, og armen mod hånden. Hvis det føles rigtigt, så kan du tage den anden hånd over på den anden overarm, så du sidder lidt og holder om dig selv. Og igen sådan lige bare mærk, at rart med sådan lidt strygning op og ned af armene. Sådan lidt kærtegn. Eller skal det mere være sådan også et fast greb? Så man bare udforsker, hvad føles rart lige nu. Kan du prøve at lade den højre hånd glide ned under armen og om på skulderbladet. Og den venstre hånd om på skulderbladet, så du ligesom sidder og holder lidt om, giver dig selv et kram. Og så bare læg mærke til, hvad mærker jeg, når jeg gør det her? Måske sådan nus dig selv lidt med tommelfingrene. Og så slip nu sådan grebet om din skulderblad og din overarm, og så lad venstre hånd finde ind til hjertet. Læg det hen over hjertet. Og højre hånd kan bare hvile ned i skødet. Så prøv nu at bare mærke, hvordan er det her. Mærk fornemmelsen af hånden mod hjertet og hjertet inde i brystkassen. Hvis du undervejs opdager, at det kan også være, at dit kreative sind begynder at give dig selv opgaver. Nu skal jeg mærke noget bestemt. Det er bare en tanke. Bare slip på den. Det er helt fint. Og vend tilbage til, hvordan føles det her at holde min hånd mod hjertet. Du kan også lægge den anden hånd hen over, så du holder begge hænder hen over hjertet. Hvis du
finder dig i en situation, hvor du har brug for både noget omsorg og også lidt en følelse af noget power, altså en handlekraft. Prøv at knytte den inderste hånd, mens den yderste holder om den inderste hånd, stadig hen mod hjertet. Så igen bare en nysgerrig forsker, hvordan mærkes det her? Hvad mærker jeg, når jeg gør det her? Så prøv nu at rette den knyttede hånd ud og lad den hvile på hjertet, og så tag den anden hånd ned på maven. Og igen læg mærke til fornemmelsen af hånden mod kroppen. Den levende krop. Skal mærke varmen mellem hænderne og kroppen. Mærk, hvordan kroppen trækker vejret. Og så lad nu hænderne finde sammen nede i skødet. Prøv at holde dig selv. Den ene hånd kan holde om den anden, eller du kan give dig selv hånden. Prøv bare at eksperimentere med forskellige måder, som du kan holde den ene hånd om den anden. Og bare med fuld opmærksomhed udforsk, hvordan mærkes det her? Og netop den her variant med at holde sig selv i hånden, er også en rigtig god variant at bruge, hvis man sidder måske i et møde, som virkelig kræver noget af en, og man har brug for noget selvomsorg. Man kan godt sidde med sig selv i hænderne under bordet. Det virker ikke påfaldende. Ja, og så bare stille og roligt. Slip grebet om dine hænder. Ja. Hvordan var det, Cleo? Åh, det var dejligt. Ja. Jeg kunne tydeligt mærke, at jeg faldt fra at være i det blå system til det grønne, og lidt for langt ned i det grønne, sådan lidt søvnig. Ja, det blev virkelig... Du blev virkelig beroliget. Det må man sige. Yeah. Jeg har også været på i dag. Jeg har optaget 3 podcast i dag. Så jeg tror, hvis vi havde lavet den her øvelse i starten af det her afsnit, så var afsnittet ikke blevet nær så godt. Ja, det var virkelig dejligt. Yeah. Tak for det. Fedt, tak. Ja. Yeah. Yeah. Vi skal videre til dagens anbefaling. Ja. Er der en bog, eller en film, eller en serie, eller noget lignende, som du har taget med til den nysgerrige lytter, der gerne vil vide mere? Ja. Altså, jeg kunne jo godt tænke mig at anbefale min egen bog. Er det okay? Selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig. Det er kun fordi, jeg var i det grønne system, at jeg slet ikke tænkte på det. Nej, men det er så fint. Jeg har faktisk også siddet og tænkt på film, og jeg ved, de er derude. Jeg kan ikke lige komme i tanke om nogen. Men ja, altså, jeg har jo skrevet min bog, fordi jeg simpelthen sådan lidt oplevede, at jeg synes, den manglede. Og det tænker jeg var en god motivation for at skrive den. Og så det går jo meget ind i det her med, hvordan kommer vi fra den her tilstand af at være selvkritiske, og hvordan bliver vi egentlig mere medfølende. Og det tænker jeg, det er rigtig vigtigt, at altså jeg kan godt lide det konkrete. Jeg har stor respekt for dybe og højtflyvende abstrakte tanker, men jeg oplever ikke så tit, at de egentlig giver anledning til sådan en reel forandring. Altså man har brug for noget konkret. Så... Det kan jeg kun ikke genkende til. Det er derfor, jeg arbejder så meget med hjemmeøvelser og metaforer og konkrete guidede ting. Fordi det er der, man mærker en forskel, og man kan tage det nemt videre. Ja, ja. Men så enig. Åh, det er godt at høre, du også tænker det. Bare fordi noget er abstrakt, betyder det ikke, at det er dybt. Nej. Det kan også være dybt. Ja, for pokker. Ja. Ja. Så det er meget det, jeg har gjort mig umage med i min bog, at gøre det meget... meget ned på jorden, og den skal heller ikke, det er heller ikke en tung akademisk bog. Det har jeg også været rigtig opmærksom på, at man skal kunne læse den og bare læse den. Altså den skal gerne kunne bare give mening.
Ja. Ikke noget ego-kapløb med sig selv, om at den skal være så god og klog som muligt. Den skal faktisk være brugbar først og fremmest. Lige præcis. Ja, men lige nøjagtigt. Den skal kunne læses lidt af hvem som helst. Og ja. Så ja, det vil jeg gerne anbefale. Ja. Fra selvkritik til self-compassion af Nina Werner, og det synes jeg er en mega, mega, mega godt tip. Også fordi den er ny, og den er på dansk, og den er praktisk orienteret. Så det kan faktisk ikke blive bedre end det. Hey, tak, Leo. Det var jo dejlige ord. Ja. Ja. Vi er kommet til dagens nærende aktivitet. Og nu kan jeg godt tænke mig at høre dig, Nina Werner, når du skal være virkelig... vise dig selv rigtig meget self-compassion på en dårlig dag, hvor du er i underskud. Hvad gør du så for at nære dig selv? Hvilken nærende aktivitet giver du dig selv, som bygger din energi op? Nu nævnte du gåture i naturen før, men er der andre sådan kreative strategier, du har udviklet? Jeg tænker helt grundlæggende, så er det egentlig vigtigt at egentlig lige stoppe op og apropos øvelsen, måske hånden på hjertet og mærke, hvor er jeg henne lige nu. Ja. Fordi nærende aktiviteter kan også hurtigt spændes for den her side i os, som også gerne vil lave projekter på vores egne vegne. Ikke? Så det kan godt være, at den siger, hey, du skulle gå ud og løbe en tur, fordi det vil være godt for dig. Og, men din energi er lav, nu skal du have et boost, nu skal vi skrue op og ned. Ja, lige præcis. Mm. Ja. Så først egentlig lige mærk efter, altså hvad er der faktisk behov for lige nu? Altså jeg må indrømme for egen regning, altså køre motorcykel kan jo et eller andet, men det ved jeg godt måske ikke lige der, hvor alle befinder sig. Men jeg synes at lave noget, hvor man kan mærke, at man er i, altså har den her følelse af at bare være til stede med sig selv. Altså hvor man... Og det kan netop være at gå en tur, løbe en tur, hvis man inde i musik komponerer noget, eller bare lægge sig og lytte til det, eller tegne, male, et eller andet kreativt, men virkelig hvor man kan mærke, at det her, det vil bare være rigtig dejligt lige nu. Så en ting er at kaste sig ud i en anden aktivitet, men det der gør det til ægte self-compassion, det er når vi stopper op. Hånden på hjertet, hånden på maven og mærker efter, hvad har vi reelt set lyst til, hvis vi skulle være gode ved os selv. Yeah. Det er den mellemregning, der er så vigtig her. Lige præcis. Altså, jeg kan også rigtig godt lide yoga, men på sådan det uprætentiøse niveau, vil jeg sige. Det er noget hjemme på gulvtæppet. Men jeg tænker, at spørgsmålet, man jo også kan stille sig selv, det er, hvad har jeg lyst til lige nu? Og hvad vil jeg, altså, når dagen er gået, hvad vil så have været rart for mig? Altså en gang imellem får man også et lidt andet svar, når man stiller det spørgsmål. Sådan, hvad vil så have været dejligt? Vil det have været, jeg kom ud i naturen i dag, fordi det ved jeg gør noget godt for mig. Så er det måske det, jeg skal, også selvom jeg synes måske, jeg er lidt træt, eller der er noget andet, jeg tænker, jeg hellere burde gøre, eller... Men sådan lige en gang, så får man måske lidt adgang til en lidt visere side i sig selv ved at kaste sig lidt ud i fremtiden og spørge, hvad vil jeg være glad for senere? Så spørger man også sig selv, hvad vil jeg være taknemmelig over eller stolt af, at jeg fik gjort, selvom det var lidt svært? Ja, lige præcis. Det kan også være et rigtig godt spørgsmål. Det synes jeg er nogle rigtig gode forslag og en vigtig pointe. Er der noget, vi skal nå her på falderæbet, som du godt kunne tænke dig, at lytteren tager med som sådan et vigtigt budskab, eller noget, vi ikke har været inde på endnu, inden vi slutter af? Jeg tænker jo en gang imellem, at humor og gode grin, det er lidt undervurderet i både inden for psykologien, men også inden for faktisk self-compassion. Fordi det, der er så interessant, er, at jeg tænker jo, når man tager sig selv dybt seriøst, ikke på den der sådan højtidelige måde, men virkelig bare tager sig selv rigtig seriøst, og anerkender hele ens liv og den man er, så kommer der faktisk også tit spontant ret meget humor. Og humor er også bare sådan en befriende måde
at være med sig selv på, at kunne se også det lidt pussy komiske i. Altså, vi er nogle ret sjove væsener faktisk, ikke? Vi ræser rundt, og der er så meget, der hiver i os i alle Glemmer mulige retninger. Nøgler, Ja, for eksempel. og det hele bliver bare lidt nemmere at bære, når vi kan se det lidt fra oven og se det lidt sjov i det. Altså, det tænker jeg faktisk kan være ret vigtigt. Og jeg tror, nogle af jer til ligefrem tænker, der kan være lidt en modsætning mellem humor og så dybde. Og for mig er det i virkeligheden lidt modsat. Jeg tænker tit, vi også kan nærme os nogle dybe ting, når vi kan grine lidt af det hele. Der bliver tit taget et eller andet lidt svært ud af noget, når vi kan se det sjove i det også. Giver det mening? Ja, det giver overskud også. Altså, humor kommer frem, når vi har det godt, men det er også en måde at komme frem. Ja. At man kan grine lidt af det, ikke? Fordi er vi meget selvhøjtidelige, så identificerer vi også rigtig meget med de tanker og de følelser, vi måtte få, eller synes, at vi er de eneste, der har det sådan her. Ja. Der er ingen andre, der har det ligesom os, fordi vi er unikke på den dårlige måde, ikke? Lige nøjagtigt, ja. Ja. Og der tænker jeg, må jeg sige en sidste ting, er der plads til det? Yes, oh, det er altid. Godt. Jeg tænker faktisk noget, jeg synes, der er et rigtig, rigtig interessant begreb for mindful self-compassion. Det er det her almen menneskelighed, altså fælles menneskelighed. Jeg synes, det kan utrolig meget, at der er jo den her tendens i os alle sammen, at når vi bliver skamfulde, så isolerer vi os. Altså, vi gør det enten fysisk, eller så gør vi det i hvert fald mentalt. Ikke? Altså, at der er ting, vi ikke fortæller om, og ting, vi tænker, puh, er det kun mig, der kan have det sådan her. Og det der med at anerkende common humanity, altså den her fælles menneskelighed, hvor meget vi egentlig er fælles om, det er bare så befriende. Altså, det er noget af det mest effektfulde, jeg selv har stødt på imod skam. Altså egentlig, at hvor mange mennesker på kloden lige nu har det præcis, som jeg har det. Det er nok ret mange faktisk. Hvor mange kender til den her type situation at stå i? Jamen, man får så meget varme. Altså det bliver lige pludselig så, gud ja, jeg er jo bare et menneske. Altså, det slår os andre også med. Ja, en blandt, hvor mange er vi? 8 milliarder? Ja, noget i den stil, ja. Og der er nok mange millioner, der har det på præcis mere eller mindre samme måde. Ja, lige nøjagtigt, ja. Som en selv, ikke? Jo. Jeg har også set det i forhold til foredrag. Der var en TED Talk, hun snakkede om, hvordan man kommer ovenpå efter et voldsomt traume, eller udvikler resiliens. Ja. Det hedder det med et fint ord. Og der bedte hun alle i salen om at sætte sig ned. Så alle i salen, der havde været igennem en svær skilsmisse, skulle sætte sig ned. Alle, som havde haft mange konflikter med deres børn, skulle sætte sig ned. Alle, der havde prøvet kærestesorg, skulle sætte sig ned. Alle, der havde været i en trafikulykke, skulle sætte sig ned, osv. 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 Ja. Wow. Og jeg tror, hun sagde 8 ting. Ikke meget mere end det, men alle sad ned til sidst. Så det er også bare sådan en anerkendelse af, at vi kommer alle sammen igennem kriser her i livet. Ja. Vi har alle sammen prøvet noget, der er hårdt. Ja. Så alle kan forstå det. Alle kan spejle, vi kan spejle os i hinanden også. Ja. Også bare når vi er i tvivl, om vi skal række ud og sige til en ven, hey, jeg har det vildt hårdt lige nu, jeg har brug for at snakke med nogen. I stedet for at gå ind i den her diskussion, så bare have tillid til, at vedkommende har prøvet det samme selv. Ja. Og kender det godt. Ja, lige nøjagtigt. Jamen, det er nemlig et rigtig fint billede. Ja. Nå, tak fordi du kom. Jamen, Nina. Tak fordi, at du havde lyst til at lave den her podcast med mig. Selvfølgelig, selvfølgelig. Den er blevet rigtig god, det er jeg sikker på. Og vi lægger jo billeder op på Instagram. Vi kan lægge et billede op af de to modeller. Ja. Og et billede af din bog, tænker jeg også. Og så et par af de billeder, du tog af mig, mens jeg faldt helt ned under din øvelse. Og Instagram, den hedder snabel-a indsigt med Cleo. Og det gør Facebook-siden også. Ja. Og din bog, den hedder... Fra selvkritik til self-compassion. Ja. Yeah. Og det står jo også i show notes, så der kan man også hurtigt finde den. Det er jeg tænker også, vi lægger et link til den, for at gøre det endnu nemmere. Det var dejligt. Super. Yes. Og hvis man vil lære dig bedre at kende, eller booke en tid hos dig, så ligger der også et link i show notes til dig. Super fint.
Ja, om så godt. Ja. Ja. Altid. Så vil jeg bare sige, have en god dag derude, og gør mig en tjeneste, og like podcasten. Skriv rigtig, rigtig gerne en anmeldelse, fordi at anmeldelser betyder rigtig meget for synlighed, og Apple Podcast elsker det. Så hvis du har fået hjælp i min podcast, så giv rigtig gerne noget tilbage. Du behøver ikke at betale mig penge. Den aller største hjælp, det er en anmeldelse i Apple Podcast. Tak skal I have, og have en fantastisk, omsorgsfuld dag derude.